trofæ. Det vil de meget gerne vinde i PSG, det skal være den her sæson. Ja, hos Real Madrid. Ja, der har været ude på grund af skade. Ikke for ham i hvert fald. Messi her, som vi også var inde på i optakten nede og hente bolden på egen. Det er også sjovt at se, hvordan det bliver for spillerne. Altså det her med, altså hvad betyder det psykologisk? Godt lavet Mbappé. Verratti. Og Mbappé. Ja, mange folk, de skal igennem. Real Madrid er ikke bange for at trække sig lidt tilbage. Mest, hvis vi kan sige det på den måde, det er jo på kanterne, og så er det, synes jeg jo, man skal have de bedste spillere derude en mod en, i stedet for at angrebsspilleren eller kantspilleren kan gå lidt ind i banen, og så er det Baks, der holder bredden. Men det synes jeg er en dårlig. For de dueller, som du er inde på. Det er det, fordi jeg synes nogle gange, man har en tendens. Paredes. PSG-mandskab. Jeg skal love for, at de har taget fat. Ja, vi har set Messi et par gange allerede komme meget, meget dybt ned, altså næsten ned på Paredes og hente bolden. Og det er selvfølgelig også fordi... Position. 26 mål han altså lavet i karrieren for FC Barcelona. Presnel Kimpembe forsøger at komme rundt om Nuno Mendes. Det lykkes altså ikke helt, det er ikke frispark. Kylian Mbappé, det kan gå stærkt det her, hvis han spiller dybt. Så er han ikke offside, Nuno Mendes. Ja, kommer fri af en af... Casemiro bliver taklet af... Hvem har præsteret, fordi de fleste tænker nok både med hverandre. Der! Stor mål! Ja, vi har simpelthen puffet væk. Det er Dani Carvajal, der ikke er stærk nok i kroppen, men så er det god redning. Carvajal før. Benparade. Nogen fornægter den kvalitet, som der er på det her. Ja, det defensive arbejde for PSG. Ja, og hvis du har det, så er der kun én, men skal vi lige se her. Ja, det går stærkt. Mbappé. Men for at gøre det færdigt, hvis du har tre angriber, der ikke kommer med ned og ikke deltager på... Nej, han bliver puffet ud af balance overfor Mendy, der jo også var yderst tvivlsom til opgøret her. Også han har døjet med en forstændt mesterbolden. Verratti samler op. Det kan blive farligt. Det var bedre. Nu er det ikke så mange bakstart. Så synes jeg også, det er tankevægt. Ja, en positiv oplevelse. Ja, det er der Militao. Han får ikke frispark. Lionel Messi forsøger at spille sammen med Kylian Mbappé. Sporting Manchester City. Klar, så kan man følge med på dem. Flere af dem skulle være ganske seværdige, så har jeg ikke sagt for meget. Nu holder vi fokus på den her kamp. Men lad os nu give det en chance, men overordnet set, så er det vel fair, at alle mål tæller lige meget. Mbappé. Mendes godt. Han tager fat i halsen på ham. Så han spiller dybt. Så kan Mbappé løbe fra hele Real Madrid-forsvaret. Den bliver spillet bredt. Militao ud og dækker op. Kylian Mbappé. Toni Kroos her. Der har ikke haft bolden som... Ja, hvad der er til? Ser lige en åbning. Kylian Mbappé. Der er nogen udenom. Mbappé. Der ikke han kunne klare, men jeg har absolut ikke noget problem med, fordi han har prøvet det så langt. Paredes, det var den forkerte mand, som fik muligheden, men det går stærkt. Redning af Courtois det her. Jamen, det er et fantastisk flot angreb, det der. Og en lige så utrolig redning. Virkelig! Dernede fra er manden i den grønne trøje. Og han får fat visten der i begge fødder. 10-15 meter ind på modstanderens halvdel. Skudmulighed til Verratti, hvis han ikke når til venstrefoden, spiller frem. De vinder alle dueller lige nu, Paris Saint-Germain. Her er det Mbappé med. Specielt farligt, han blev matchvinder i weekenden.
Neymar også ud og... Mbappé. Ja, det er Lionel Messi. Messi med plads til afslutningen igen. Bliver den opfanget. Mbappé. Det er altså Benzema. Og så skal Benzema ud og lave de her lange løb. Jeg skal lige følge det. Han gør på hvad? Altså, ja, han kan lave et indlæg der, men... Det er tosset. Overraskende fejl, vil jeg sige. Fordi det er jo åbenlyst det der. Det er et klokkeklart straffespark, det kan der ikke være tvivl om, men hvad han gang i? Et så rutineret. Drejer på pletten, det er tosset, det han får lavet det. Sæt lidt gang i holdet, også med bolden. Det er en skidt bold, den der fra Casemiro. De har spillet ud. Minutter endnu. Ja. Det er spørgsmålet er så, om han vil lade Benzema være inde eller tage ham ud. Og meget fornuftig disposition i virkeligheden. Så de kan få ham klar til returmødet om 3 uger på Santiago Bernabeu. Ja, fordi kampforløbet kommer jo ikke til at ændre sig, Madrid kommer. Den bliver vippet ind over det til Kylian Mbappé, der ikke... Vinicius. Mbappé. Det er fint spil. Messi i fuld for Courtois. Ikke kan komme ud og gribe ind. Gør det op til Messi. Plads til at sparke. Mbappé. Han ser rolig ud dernede, Courtois, men jeg er ikke sikker på. Jeg er helt styr på den, faktisk. Det er et super forsøg, det der. Lange hjørne, det ender med. Det er tjuske, det der Vinicius. Sælger fuldstændig Mendy, som skal på en meget, meget lang løbetur tilbage, og det har han ikke kræfter til. Men også midtbanen. Eden Hazard skal ind, og det samme skal Fede Valverde. Her skal vi lige følge den der, Kylian Mbappé. Men problemet med ham, det har vi set mange år, det er, at du ved jo aldrig, hvor mange kampe. Igen Kylian Mbappé op i fart, der skaber, og han nu altså vandt turneringen. Men hvis du tager de 2 hold, hvis du tager hjemmeholdet først, kan selvfølgelig være meget tilfreds med, hvordan du skal vi lige se Kylian Mbappé. Der får vi lige muligheden igen. Jeg ved ikke om Neymar. Duel med Vasquez. Det er smart. Bliver det der Kylian Mbappé og hans individuelle... Thibaut Courtois, som han også passerede i Nations League. Thibaut Courtois, der ikke kan stille noget op den her gang. Man synes jo ellers, balancen var fantastisk.